velkommen til det her rejse, det vi begynder. Tak fordi jeg er fint inden for Herning. Tak fordi at I gør sådan rimelig hurtigt de her planer til virkelighed. Det her byggeri er ikke så alene, fordi foran os der ligger der en utrolig spændende opgave. Med en del ved afdændringer her på fabrikken. En del investeringsprojekt. Forudsætningen for alt det her, det er selvfølgelig, at vores det her byggeri det bliver færdigt til februar 2019. Så det er sikkert på, at jeg er fint sammen med håndværkerne. Det vil gøre en ekstra indsats for, at vi kan begynde at bruge de her nye lokaliteter. I dag der holder man rejsegilde for Gustik og Orden for at takke håndværkerne på byggeprojektet og på den måde for at give den nye bygning en god start. Og sådan en ting, vi bruger lokale håndværkere herude. Vi har brugt Midtjysk Betonelement til elementerne, Sejr Petersen til Thor, Lund og Eriksen til El, Sørens Tag fra Aulum til Tag, og så vores egen mur og tømmer. Jeg siger tak til Robert. Michael. Det var dig, Mos. Og samarbejde. Det er rart med professionelle bygherrer, så vi kan tage nogle beslutninger. Så hvorfor står vi så i dag? Det er egentlig for at takke håndværkere for deres indsats. Så jeg håber, at I alle sammen er med til at give dem i live for håndværkerne, og for bygger, og for rådgiverne, og for byggeriet. Vi tager lige vidt. Byggeriet ikke er lille. Hurra! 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 Tak for ordet.